hele verden, Vi skal nu se lidt på, hvordan man danser i andre verdensdele. Og jeg har inviteret en danseantropolog i studiet med kendskab til al verdens danse. Velkommen dig, Johannes Ludvig. Du har selv danset på det meste af kloden, og øh, du er indvillet i at komme her i dag og vise os lidt om, hvordan verden danser netop nu. hvor, hvor, du hen? Altså. Hvor du hen? Okay, øh, vi kan starte et sted. Altså så det er som Brasilien der, med samba med, med og, og salsa og... og, og sådan. Jeg, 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 jeg tror slet ikke, jeg er helt klar over, hvad du snakker om, altså... Hvad snakker du om? Jeg snakker om... Jeg snakker om danse, danse, samba, salsa... Altså, ja, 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 altså... Salsam... Altså, salsa... Hvad er det Altså, hvad fanden? Salsa, salsa... Altså, sammen, mand... Hvad snakker du om? Altså, i Brasilien, der danser de der sådan her... Det er det, ja det, det, skal, det, der nogen, det der, plukker frugten mere, end det er dans. Prøv det er da mig, der har været i Brasilien, mand. Ja. Jeg er da også engang kommet kørende i Brasilien, hvor der var nogen, der dansede sådan her ved vejen. Brølge, det, det, altså, det er jo en blaffer, mand. Det er sgu da ikke en dans. <laughs> altså, blaffer? Altså, altså tror, tror, du, man har tid til at, at og blaffe i et land, hvor man danser så meget? Okay. Okay, godt. Så, så øhm, vi går lidt videre så. hvis vi nu siger øh, Spanien. Hvad, så er det stadig, Spanien, flamingoen. Er det stadigvæk den, man danser, eller? Fla, altså, altså, fl hvad? Altså, fl Flemming, eller hvad? Flamingo? Altså, altså Flemming, du skal... Altså, jeg har da set fyre, der står i bar i Spanien, der, går sådan her, ikke? Der danser sådan her. Det skal sgu ikke en dans, det der, mand. Hvad er det der flem, flem, flamingo? Flamingo? Det der flamko for noget, for fanden får du det fra? Hvad er du så vrøvler om? Jeg siger, det er flamingo, det spanske dans. Det her Flemming, det kan du holde for dig selv, altså, det kender hun Prøv hvis, jeg nu siger det dig. Prøv, lige, at, prøv at stå op en gang. Vi taler dans, ikke? Vi taler dans, ikke? Jeg kunne jeg, selvfølgelig vi taler dans. Ja, okay. Hvis jeg siger øh, tja, tja, tja og ja, øh. vinervals og, og, rumba, hvad siger det så dig? Hvad mig? fanden snakker du om? Alt det her tjaka, jeg jeg vin, røv. Hvad fanden er det, du fylder, mig, fylder i mig? Vin og røv? Hvor er du hen med det? Hvad er meningen? På, jeg, jeg troede, du vidste noget om dans. Det var det, jeg troede. Men tror... gør det, det gør jeg også for helvede. Okay, til bryllup. Hvordan danser man til bryllup? Prøv at svar på det. Hvad sagde du? Det... Til bryllup. Prøv br hvad? Prøv... Det der bryllup... Det der lop for helvede. Prøv at godt stoppe, fordi du ved, ikke en... du ved ikke skid om dans. Jeg ved da... Jeg ved da helt vildt meget om dans. Jeg har da lige været i Irland og set folk danse. Okay, så, så kender du altid Riverdance. Hvad, hvad sagde du? Riverdance. Hvad sagde du? Det der... River... Riverlands? Er du Riverlands? Hvad fanden er det for noget, der snakker om? Du aner ikke, hvad det du er. det er ikke... det der... Du aner ikke, hvad Riverglans er. Riverglans er River vin og røv og, og salsa Ej. og Hvad fanden er det, jeg skal høre på? Stopper nu, inden det bliver pinligt. Stopper her. Pinligt? Det er der dig, der sidder og snakker om balsam og salsa og vin og røv og... Riverlands. du det er jo øh, simpelthen det, er det mest pinlige, du er jeg nogensinde udsat for i de 27 år, jeg har siddet i en kælder i Brøndshøj. Så skulle der heller ikke være ude og rejse du siden kælder i Brøndshøj, så skulle der ikke være nogen steder henne, mand. Derfor ja, kan man sgu da godt vide noget om noget, fordi man sidder i en kælder i Brøndshøj for helvede. Prøv, hvis du skal være dansekspert, så skulle du ikke sidde og, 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 læse bøger og gik fjernsyn og finde ud af det, hva, vel? Hva, hva, hvad snakker du om? Snakker du om? Fjern... Fjerkræ... Fjernsyn? Fj fjerkræ og, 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 og køer. Så du råber fjerkræ og køer? Og røv og vin og ribber og glanser og salser mig, mig og balser tak. tak, for en idiot, jo. Tak for det. Idiot, De mand. Ja, ja. Det kan jeg ikke overhovedet. Hold. F river, river. Pff.